Goddag og velkommen til Sporløs, der i dag handler om, hvor er Oleo? Vi har i dag inviteret to personer, der skal fortælle om Oleo og deres liv sammen med ham. Den første hedder Mette. Velkommen til dig, Mette. Tak, skal du have. Ja, jeg vil gerne spørge dig om nogle ting om Oleo. Hvor godt var I to knyttet? På en skala fra 1 til 10, så vil jeg nok sige 7-8 stykker. Ja. Ja. Han var jo en rigtig... guttermand! Jeg bliver så glad yeah. af at snakke om Oleo, fordi han tilførte mit liv så meget. Ja, når jeg kan mærke, når du fortæller på ham, så bliver man også helt glad indeni. Jeg kan virkelig mærke, at I to har haft et godt venskab. Ja, men så er det jo... Ja, men så skal vi jo til det lidt dårlige. Det er jo, at Oleo, han er blevet væk. Vi regner med, eller du regner med, at det er en, der hedder René, der har taget ham. Ja, er det sandt? Det er rigtigt. Og han hedder Batman 666 inde på Arto. Bare send hadebreve til ham. Han så ved siger, vi det. Han har sendt ham til Månen og Mars. Månen og Mars. Vi hører om alt dette efter pausen. Vi muslimer er bare super glade for den nye hovedbeklædning, fordi den er så let at tage af og på. Goddag og velkommen fra pausen. Som sagt, så skal vi nu høre noget om en mand, der hed René, der greb Oleo og førte ham til Mars. Den historie skal vi høre noget om nu. Hvad er det for en historie med det? Det er sådan, at... Oleo og jeg, vi sidder på den her café. Oleo, han har sin blodskumskage foran sig. Pludselig, så løber den her skaldede mand ind på caféen og griber Oleos UFO-arme, svinger ham op af stolen, fører ham hen til NASA's rumstation, op i et rumskib, ud til Månen og Mars på samme tid. Nej! Det er en forfærdelig historie. Det er okay, Mette. Tak, fordi du vil fortælle din historie til os. Jamen, jeg har bare sådan noget, jeg må dele ud af min erfaring med kidnapninger og hvad man kan gøre. Jeg gjorde jo ikke noget. Jeg stod bare og kiggede. Tusind tak, Mette. Vi skal nu videre til den næste gæst. Velkommen til dig, Anne. Kom ind. Goddag. Hvad er så din historie med Oleo? Nej, Anne! Så, tag det helt roligt, Tænk på alle de glade stunder, du har haft sammen med Oleo. Jeg lover, at vi finder Oleo. Jeg lover det. Men fortæl nu Oleos historie sammen med dig. Mig og Oleo, vi skulle giftes. Giftes? Det var et tvangsægteskab. Der var blevet planlagt lige hele tiden. Jeg var lille, og Oleo er blevet omskåret derfor! Nej, siger du, at Oleo var omskåret? Oleos forældre var jødiske, men det er ikke sådan noget, man snakker. Altså, det var han for lille, men problemet var, at de kunne ikke omskære ham rigtigt, så Oleo kan aldrig nogensinde. En forfærdelig historie. Oleo var jøde, og hans forældre kunne ikke finde ud af at omskåre ham. Så derfor skar de vist lidt forkert. Ja, det er jo en sørgelig historie med Oleo, og vi håber alle sammen her på redaktion, at vi får Oleo tilbage en eller anden dag. Men indtil videre, så er Sporløs slut for i dag. Og hvis I vil vide mere om Sporløs, kan I gå ind på www.sporløs.dk eller på tekst-tv siden 666. Vi ses indtil da. Vi muslimer!
super glad for det. Hey! Hey! Oh, du er klar. Vi muslimer bare super glad. Velkommen til dig, Anne. Så rolig. I skal nok finde Oleo. I finder